Tivoli Garden. Tivoli Garden. Lige præcis. Ja, tjek det. Ja, ja, ja. Jo, du ved godt, det er alt for hårdt. Jeg knalder din mor, for jeg er fucking månedskort. Yeah, du ved godt, du ikke er svær. Det er mig, der spiller til fredagskoncert. Yeah, jo, du ved, det er for svært. Du kan være min groupie, når jeg holder koncert. Yeah, du ved godt, jeg tager dig i farten. Så skal jeg rappe lidt om Tivoli Garden. Yeah, du ved godt, jeg fucking er dum, men gudskelov for Tivoli ikke er åben. Yeah, så du ved, du kan rappe. Fuck Tivoli, det går vist ned ad bakke. Yeah, så du ved, du er en bøsse. Din dame bruger min pik som forlystelse. Yeah, så du ved, du er usynlig dog. Hun kalder den fucking for det gyldne tårn. Yeah, så du ved, at jeg er skubred. Oh boy, jeg køber altid turpas. Yeah, så du ved, at jeg kan rappe. Fuck din forlystelse, det går ned ad bakke. Yeah, du ved, at jeg ruber din røv. Din pik er som en forlystelse, men ikke vil prøve. Yeah, du ved godt, jeg fucking kan slå dig. Hans mor kalder vi den flyvende kuffert. Ja, tak til Mark Hørsøn. Ja. Monte Carlo, har du fået en mikrofon? Rygning dræber. Dit emne, det er rygning dræber. Ja. Et minut. Ja, hold kæft, du er en lille G. Markersen, jeg synes ærligt talt, du var kedelig. Ja, du er kommet for at slås. Rygning dræber, det gør en battle mod mig også. Ja, du ved, at du er en fucking taber. Yo, alle ved, at jeg er en fucking dræber. Yo, jeg var for sej. Markersen er en frø, og Monte Carlo, han er en hammerhaj. Yeah, yo, det er klart, at jeg har de vilde rim, en hammerhaj. Jeg synes, du ligner en. Yo, du ved, at jeg ikke er træt, men jeg skodder dig ligesom en cigaret. Yo, yo, du ved, at du kan passe den mær. Fuck din pik, jeg vil hellere slik på et askebær. Yeah, yo, du kan fucking check mig. Yo, alle herinde synes, jeg er lækker. Yeah, der er ingen undskyldning. Markersen, du er så bange for at gå ned på rygning. Yeah, yo, men du ved, at jeg siger, at der intet af det, du siger, der virker. Yo, du ved, jeg har power. Din mor kalder din pik gyldetårn, for du kan godt lide golden showers. Yeah, yo, så følg mig. Yo, hold kæft, jeg har alle de fucking ønsker. Yo, du har den bøssede rap. Fuck Tivoli, din mor er en forlystelsespark. Ja, tak til Monte Carlo. Yeah. Markersen, vi nåede til din anden runde. Og i den skal du rappe om emnet Grækenlands økonomi. Yeah. Grækenlands økonomi. Yeah. Ja. Ja, du ved, du er helt til grin. Hans dame er afhængig af mig, ligesom nikotin. Jo, du ved, det er dig, jeg kan nakke. Og håber, at du har vist brug for en nikorette. Yeah, vi snakker om Grækenlands økonomi. Du skylder mere, end de gør i BNP. Yeah, jo, du ved, at du skylder. Og håber, jeg er ligeglad, hvad du spytter. Yeah, du ved, at du kan slikke mit boller. Han har det dårligere end den amerikanske dollar. Yeah, jo, du ved, at det er dig, tæsker. Rim, det er godt, vi ikke veksler. Yeah, så du ved, at jeg er bedre. Håber, jeg skrider med 40.000 i sædler. Yeah, så du ved, at du kan tage den fucking mønt og battle mig af bagsiden af medaljen. Så du ved, du er for slem. Homeboy, du får ingen penge med hjem. Yeah, så du ved, at det er Mark og søn. Aftens eneste og bedste overraskelse. Yeah, så du ved, at du er for syg. Homeboy, jeg er fucking ligeglad med, hvad skok du vil ryge. Yeah, så du ved, at du er totalt svag. Jeg tager dig bare en anden dag. Tak til Mark og søn og hans runde nummer 2. Monte Carlo, vi skal have fundet et emne til din anden runde. Og det emne, det bliver æbleflæsk. Ja. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Du ved, at du flaber, homie. Jeg skal snakke lidt om æbler. Yo, jeg håber, du en dag bliver genfødt. Du er som en æble, der lige er faldet på gulvet, for du bliver pænt stødt. Yo, yo, jeg får skudt og nakket. Yo, du arbejder i frugt og grønt i et supermarked. Yo, men du ved, at jeg vil sige, at jeg har alle de
dreng i det spil. Jo, men du ved, du er sygt svag. Fuck grøntsager, jeg bruger dit blod som tomatpuré. Yeah, jo, du ved, at det lød sjovt. Jeg bruger dig som dyppelse til kødsovs. Yeah, jo, du ved, du går ned. Fuck æbler, din dame, hun er pæreformet. Yeah, jo, og det er rimelig synd for dig, så du burde fucking ømme dig. Jo, det er klart, at du er den vilde nar. Fuck flæsk, din kæreste har større dæk i min bil, den har. Yeah, jo, du ved, at jeg er for cool, så battler dansk raps reserve i jul. Jo, det er klart, at du ved, jeg sku for glad. Jo, du har spist dig lidt for fed i julemad. Jo, men du ved, at jeg er vildt god. Jo, jeg er ligeglad med, om du har tabt 15 kilo. Bra! Ja, tak til Monte Carlo! I skal nu have en mikrofon hver. Yeah. Fire linjer per mand. 2 minutter. Frit emne. Yeah. Markussen, det er dig, der får lov at starte. Check det. Værsgo. Jeg er super god. Knaller din dame, så kalder hun på gul rod. Du kan lære det lus. Du har ikke engang råd til at bo i et kernehus. Jo, jo, det er klart, at jeg sprøder. Min dame er ikke nede med 2 mini-gulerødder. Yeah, jo, du ved, jeg bare forklarer. Hvis du var en gulerød, så er det nu, jeg skralder dig. Fucking skralder mig. Homeboy, vi kunne have været dumt makkerpar. Yeah, jo, du ved, jeg bruger din røv. Der er ikke nogen, der gider dig en teoriprøve. Jo, der er ingen kys, jeg vil give. Han står og snakker lidt om økonomi. Jo, jeg tager min tørn. Jeg har pungen fuld af penge. Og det, der skal føde din dames børn. Yeah, du ved, hvad jeg kan fortælle. Du gik ned når mit hjem, da du investerede i dig selv. Yeah, du ved, det er Markussen. Hans har ikke styr på aktierne. Jo, jeg er kun sej. Seriøst, du burde investere i nogle øvetimer hos mig. Du snakkede noget om BNB fra Grækenland. Din pik er så lille, man skulle tro, du var med i TMT. Du ved, du får klam. Han er mere broken Irland og Portugal til sammen. Yeah, du ved, du ikke kan komme. Held og lykke med at finde job i Lissabon. Jo, mit navn er Monte Carlo. Jeg broke som Portugal, men scorer damer som Ronaldo. Yeah, jo, du ved, jeg fucking gal. Jeg kan være Danmark, du kan være Portugal. Du ved godt, hvad jeg kan fortælle. Han er Ronaldo, for han er også metroseksuel. Yeah. Du ved, at jeg stener det. Jeg er ikke Messi, men jeg dribler de dame mellem benene. Jo, det er ikke det cooleste. Der er ikke nogen skam i at være bøsse. Der er kun en skam i at skjule det. Yeah. Så du kan tjekke mig. Jo, tro mig, alle mænd synes, jeg er lækker. Jo, du ved det, dig jeg puler. At jeg slår dig ud af ikke noget, jeg skjuler. Du ved godt, hvad det er, jeg skjuler. Det er mine private julekugler. Jo, jo, det er klart, at du er vildt klam. Julemand, du skriver stadig brev til ham. Jo, men jeg har en klam dag. Jo, lad være at gå rundt med mig og fyre af som en grantræ. Monte Carlo, du er ikke herrefed. Du bliver knaldet på julemands værksted. Jo, så du ved, det er det svageste lir. Du er ikke en god gave, selv hvis du har pakket ind i gavepapir. Ja tak, giv den op for Markussen og lad den op for Monte Carlo. Kom nu! Jeg skal lige høre, Monte Carlo, vandt du den her battle? Ja. Markussen, vandt du den her battle? Markussen, vandt du den her battle? Vandt du den her battle? Ja. Hvis de her vil være så venlige at komme en smule nærmere, så kan jeg fortælle, at vi nu har fundet aftenens sidste semifinalist. Han hedder...